Det er jeg jo ikke særlig sej til. Det er helt Er du ikke? Nu er jeg så stået og filmet med mig, mens jeg var ved at gå på sag. Ja. Så skal du holde den nu. Derefter den der hold, den kan slip. Og så er du ind på den nye bane. Okay. Du behøver altså ikke trykke den ned. Nej, det ved jeg godt, ja. Okay. Det er sådan noget, man skal bruge min mus til på min plade. Ja, det er nok egentlig bedre. Det er fandme småsmær. Du er rigtig god, ikke også? Du er rigtig irriteret. Så forstørrer du det. Nå. Er jeg lige sej, eller hvad? Ja. Ej, men det er jo så irriterende. Du kunne ikke finde ud af det. Du var bare blevet af, Jeg tænkte, hvad fanden er det nu, jeg skal? Karina har også været prøvende også. Det var sådan, jeg tager hele tiden. Jeg tror, jeg døde. Nej, først er det let nok. Den skal du jo vende om. Ja, men jeg hader helt sådan. Jens er ved at lave min computer. Okay. Jeg kan ikke køre min spil. I er nemlig ved at bestille mad. Det er sådan, I laver. Nej, men han er ved at køre den. Han er ved at scanne hele lortet. Pas på. Okay. Den kan ikke. Jamen, det er jo fordi, man bliver nødt til at flytte din mus, jo. Ja. det er smallere. Ja, så bliver jeg rigtig slem med træerne, men jeg er ikke nået længere end det. Nej, det er det, du skal prøve at nå efter 3. Det er rigtigt. Okay. Ui, sådan. Du er på oppe i toppen, mand. Prøv at holde den inde. Nu skal jeg holde. Nej, bare kør. Han bliver lidt bredere deroppe foran. Jeg kan ikke komme igennem det der. Hvad får jeg, hvis jeg gør det? Kystbekendelse. Det bliver sådan her prøve. Du får en gave af mig. Den har jeg fået nok af i går. Jeg kan godt fortælle. Kystbekendelse. Der var en, der kom her til. Så siger han. Sig du vil med mig hjem, for du er monsterfræk, siger han.